For 5 år siden tog Gitte imod de første gæster på Vesthavs Hotellet. Simpelthen, jeg var så lykkelig og så glad, og for alle de glade mennesker og positivitet omkring det her hotel. Nu pakker hun 5 års arbejde ned i papkasser. Jeg skal sammenligne med, for jeg har aldrig prøvet det her før, men jeg... For 5 år siden skrev Axel på hotellets åbningstale. Der er jo også tid endnu. Sådan cirka halv time. Kære gæster og venner af huset, det er min hustru Gitte og mig en stor glæde at kunne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til vores åbning af dette dejlige hotel, benævnt Vesthavs Hotellet Vedersø Klit. Kom, men nu synes alt håb ude. Nu dikterer han ordene til lukningen. Punktum. Vi følger de sidste følelser til dørs, inden nøglen drejes efter 5 års hårdt arbejde. Og hvad er vores kendskab til, hvad gæsterne de fremhæver og roser os for og synes, der er godt ved stedet? Det er oktober, og i et sommerhus i Vejers alle roser maden. Sidder Gitte og Axel Kilderik og lægger planer sammen med hotellets ledergruppe, mens der endnu er håb. Selve vores værelser, især de store jo, bliver også meget rost. Ja. Størrelsen af værelset er et fantastisk rum. Altså, et hotelværelse er normalt ikke så stort. De er store. Ja, vi har jo bedt vores ledergruppe være med til sådan et 3-dages-seminar her, hvor vi ligesom prøver at gøre status over, hvor langt vi er kommet med vores hotel på nuværende tidspunkt. Det er det aller fedeste, fordi det er derfor, vi er der. Det er for at give dem service. Ja, men det er jo den måde, vi får det gjort på. Det er jo vores almindelighed, de godt kan lide. Ja, ikke? At det ikke er for fisfundet. Ja. Ja. Også have direktøren. Jamen, det er også derfor, altså, jeg har ingen ønske om, at vi skal være hverken 4 eller 5 stjerne hotel. Nej. Jeg vil hellere have, at vi positivt overrasker ved at være et super godt 3 stjerne hotel. Og det gør vi. Ja. Vi har haft en fantastisk sommer. Det i sig selv har gjort, at vi har haft meget mere travlt, end vi nogensinde har prøvet derude. Det har været vores absolut bedste sommer ud af de 5 sommer, vi nu har haft. Men egen succes er ikke nok. For Vesthavs Hotellet er blot én ejendom af mange. Så det er dit bord. Som ejes af et københavnsk ejendomsselskab, der er gået konkurs. Det rammer Gitte og Axel, og det driftsselskab, som de står i spidsen for. Der bliver arbejdet ihærdigt på fra en kurator i København, og får optravlet, hvad det rent faktisk er, der er sket i det store spil, der har været der. Og det er vi desværre blevet en lille brik i, men en brik, som kan få uhyggelige konsekvenser for Gitte og mig, men også for Vesthavns Hotellet. Konsekvensen kan blive et salg til nye ejere. Hvad skal vi gøre, hvis vi skal sælge til en ny ejer? Så skal vi finde en, som selv har et stort behov for sådan et center. Altså finde en virksomhed med behovet, stort personale. Enten stort personale, eller hvor det personale, der er, konstant skal opgraderes. Eller konstant opgradering, ja, af personale. Vi vil kæmpe meget, men det skal også være realistisk. Vi vil... Det skal både være realistisk, det skal også være menneskeligt muligt. Det skal, ja, være, det skal være... Der skal være fornuft i det. Altså, vi kæmper ikke for enhver pris. Det er livet jo for kort til. Men så slutter kravene her ved, jo, at hvis vi finder, vi skal finde en enkelt ejer, jamen så er det... Og så er det jo den ejer... Op til vedkommende. Ja, det, ja, selvfølgelig. Hvad vi så skal. Ja, der kan vi jo kun komme med nogle anbefalinger. Ja. Jagten på nye investorer, der skal redde Vesthavs Hotellet, har nu stået på en tid. Og hjemme i Snejbjerg sidder Gitte og Axel og mærker, at nettet strammes efter endnu et møde, der skulle afklare hotellets fremtid. Vi tror, at der er et par veje igennem den her labyrint. Og det har vi besluttet i dag, at dem prøver vi inden for de næste ganske få uger og se, om det kan bære. Og så havde jeg nok en forventning om, at min fremtid den blev afgjort i dag.
det gjorde den ikke helt. Vi må lige vente lidt endnu. Og foreløbelig 75 til natmad. Vi vil se, hvor mange der melder sig i løbet af aften. Det er helt underligt. Det er sidste julefrokost i dag, var det ikke det? Det er december, og håbet er lige så lyst som vintermørket udenfor. Gitte, klokken er 2. Går du op og får fat i de 2? Få dem sat i gang. Gitte og Axel ved godt, at efter nytår bliver de nødt til at lukke hotellet. Hej Anna, det er Gitte. Er du in house? Men de kan ikke fortælle det til nogen. Godt, hej. Det er utroligt svært. Fordi du hele tiden skal være frisk. Du skal hele tiden være på. Stormen ind ad døren. Du kan ikke vise dine følelser. Du kan ikke, du må ikke skælde for meget ud, fordi du er i dårlig humør. Du skal hele tiden tænke dig om. Nej, det er Gitte. Har du Arne hjemme? Fordi hvis personalet får nys om det her, så bliver de jo klart usikre på deres fremtid. Og det er der jo ikke noget at sige til. Det er vi jo alle sammen. Så vil det jo være ærgerligt at gøre medarbejderne usikre og nervøse. Fordi det lammer jo også dem i deres aktiviteter og interesse. De eneste steder, de kan snakke om deres truende fremtid, er når de er væk fra hotellet. Resten af tiden gemmer de bekymringerne bag en glad facade. Nu har jeg jo let til smil, så det er ikke svært for mig at være glad sammen med vores gæster. Men alligevel er det svært, når man har den viden i baghovedet, at man ikke ved, hvad den næste måned, den eller to måske, vil bringe. Og så stadigvæk stå og være glad og fortælle gode historier til gæsterne, og smile og være venlig og høflig og levere varen, levere servicen. Jo, det er underligt, og det er også en gang imellem lidt svært. Men jeg tror, det er endnu sværere for Gitte, fordi hun kan slet ikke have det der med at stille en facade op, som måske ikke er helt ærlig lige nu, hvor vi ikke ved, hvor vi står fremover. Du får en tredje med, og så betaler du for 2 bunder. Så lidt at plukke i. Ja, det var godt. Det er en mærkeligt at komme herhen mod hotellet og så egentlig være usikker på, at om en måned eller to, om man så stadigvæk skal have sin gang her. Der var ingen roser. Ikke af dem. Ikke af røde roser. Men er de flot? Ja. Og der var hun lidt god ved, så det var jo dejligt. 5 års slid er spildt. Ikke fuldstændig spildt, fordi vi har haft mange rigtig gode oplevelser, og dem vil vi aldrig glemme. Men altså, vi har ligesom måttet smide håndklædet i ringen, og det er jo et nederlag. Imens der står ferie lukket på fordøren, kan sandheden ikke gemmes længere indenfor. Vi har da alle sammen troet på det her og kæmpet for det her. Men det er ikke nok. En konkurs truer, og Axel må fortælle den lille ledergruppe, hvad der er i vente. Vi indkalder til en personalemøde på fredag morgen. Og hvordan hotellets sidste dage vil forløbe. Og så indkalder vi samtidig til et pressemøde lidt senere om fredagen. Men det vil i hvert fald sige sig, at efter fredag, efter det personalemøde, der er jeg overbevist om, at der ikke længere er nogen, der må arbejde i det her firma. Jeg har taget afsked med vores tidligere medarbejdere, og det har ikke været sjovt. Så det er barsk, men livet går forhåbentlig videre. Det er underligt, at fra i aften, så står det her bare som sådan en tom spøgelse.